Det gider de ikke rigtigt, eller min. Nå, de Nej, blæksprutten, det gider de ikke rigtigt. Det er faktisk lidt sjovt. Jeg kan se, at der er afsang, de er helt anderledes. Ja, de spiser det hele. Ja. Nå, men de tager også ligesom den første stykke blæksprutte, men så er nummer 2, det gider de ikke. Nå, kommer han helt op. Det er min finger. Det er også min finger. Den er helt ude af vandet næsten. Ja. Og en bette derovre. Det er ski. Sådan en mastpadden herovre. Jeg skal få lidt.